Nu skal du sige det selv. Du er ikke penge. Så det er snart færdigt. Og det ser så meget godt. Og så skal vi den her side. Jeg skal lige overstoppe. Nu skal vi til at nå til Salon Beauty, så og lige se, hvad der gør. Har vi på herinde, og de har hårfarve, makeup, krølle, og glat, og massage, og håropsæt, og ansigtsmaske og negle. Ja. Statstilskud. Det står derovre. Det er den vildeste biograf i hele verden. Den eneste. Ja. Så det var det, tror jeg. Nu står jeg ved nogle billeder, som man kan se ved nogle forskelle. Ja, vi kan ikke lide Det er alle de her. Det er Benjamin. Der er ikke nogen drenge. Det er alle de her. Jeg kommer op igen. Det er heldigt.